Goddag. Mit navn det er Tintin. Og det er min ven, Kapsen. Det er rigtigt. Ja, og det er min hund, Terje. Og vi er i gang med at tage ud på eventyrsplanen. Der er i Kongo. Og det er Kapsen, der er slås med en mand. Og der er min ven, Professor Thornsson. Chicago? Chicago, det var ærgerligt, sagde jeg, kaptajn Haddock, og det er min gade at komme med. Chicago, 550 indbyggere, og 750 indbyggere. Og 100.000 millioner post Chicago. Lidt det hele, Chicago-posten, gangsterkrigen er i gang. Og næste gang er gangsterien stoppet. Chicago-posten. Chicago, Chicago, Chicago. Tintin kommer til Chicago. Jeg kan sgu ikke lide, at ham den dumme Tintin skal komme her til Chicago i aften. Kan du gøre noget ved, Smiles? Er du med, din idiot? Ja, jeg skal nok stoppe ham, om så det bliver i går. Ja, okay. Han kommer heller ikke videre. Chicago. Alle passagerer står af. Så gammel, så er vi i Chicago. Det glæder du dig ikke? En tak, sir. Hey, mister. Ja, tak. Hop bare ind. Mange tak. Det var så let. Hvad laver du? Luk mig så. Det kommer her. Der kommer ud til at nøde udsigten. Fuck os, Terje. Nu må vi hellere komme ud herfra. Hvordan ser du ud? Hvad? Hvad? Så er det nu, Terje. Så er det nu, Terje. Kom. Godt nok godt. Det var godt, Terje. Hov. Politi. Må jeg lige komme med jer? Jeg skal fange dig lidt. Ja.